Ja, der er du, det er mig. Ja, jeg tror, vi kan være der om en halv times tid. Ja. Ja, ja, hun har lige fisket mig op. Ja. Nå. Ej, det lyder sandelig godt. Ja, jamen jeg har is med. Masser af is. Endelig går det mod varmere tider. Og nu kan mobilfritidskunder i Danmark tale for 70 øre i minuttet i ferien hele døgnet. Ring 38 38 33 20 og hør nærmere. Til Danmark Mobil, så kan du bare ringe. Du, jeg er faktisk lidt kold om fødderne. Kunne du ikke fyre godt op i saunaen?